Så blev det studie 2 øh, omkring øh, skarpbold, det vil sige det er de personer, øh, der blev slået ihjel med øh, skarpbold. Og skarpbold det er alt andet lige øh, stik eller snit med kniv. Der er enkelte, der blev slået ihjel på en anden måde med øh, glaskår fra flasker eller lignende, men, men langt de fleste det er øh, kniv. Øh, og... Øh, den artikel, der er lavet her til studie 2, det var det der med, at en PhD den består jo af nogle videnskabelige artikler. I det her tilfælde med min PhD, der bliver det tre artikler, som hver bygger på et enkelt studie hver. Øhm, og den her den hedder så Sharp Force Homicide i Danmark 1992-2016. Det er drab ved skarp vold i Danmark fra 1992-2016. til Det var jo den hyppigste drabsmetode, der var i drabsprojektet. Det var sådan, at 33% af alle drab blev begået med skarp vold. Øh, og i det her studie, der kigger jeg på... Ja, hvordan de fordeler sig egentlig lidt ligesom studie 1. Det tror jeg, jeg springer over her, sådan med hvordan aldersfordelingen er og... og, og øhm fordi det egentlig er egentlig meget det samme. Så det bliver sådan lidt mere ned i detaljen omkring de skarpe vold omkring den skarpe vold, hvor er de stukket henne, er der noget specielt system i det, og der er nogle specielle forbehold, man skal tage der, fordi vi har med døde mennesker at gøre, det vil sige, det er selekteret materiale, det kommer man en lille bitte smule ind på, og så lidt omkring, hvad våben det er, og så vil jeg prøve at kigge noget på de her drabstyper, om de egentlig adskiller sig, mængden af knivstik, der er ved de forskellige drabstyper. Ja, så det bliver studie 2 nu. Og for lige at tage først noget forskellig nyttig viden omkring det her med skarp vold. Vi kalder det skarpe traumer, det er påført med skarpe genstande, såsom knive eller lignende. Her står der en masse ting, det er egentlig det, som de medicinske studerende i første omgang får at vide omkring skarp bold. Der er nogle ting, man lige skal vide. Der er noget, der hedder stiklesioner, og noget, der hedder snitlæsioner. Stiklæsioner det er, hvor der er stukket i dybden. Øh, med spidsen af kniven, hvis det er det, der er brugt, og snitlesioner er det, hvor den øh, skarpe æg er blevet brugt. Øh, ja, lidt ligesom øh, når man snitter i en flæskesteg eller lignende. Øh, og det er inden for retsmedicin noget, vi bruger en del krudt på at skælne imellem. Det er sådan, at stiklesioner generelt set øh, er farligere, øh, fordi de kan give. Øh, lesioner på øh, dybere liggende organer uden man egentlig kan se at de kom galt af sted, mens en snitlesion, den bløder ud over det hele. Det kan også sagtens være farligt, men men øh, den den øh, ser lidt mere ud af noget end end den egentlig er farlig. Og det kan også sige noget om hvordan våben har været anvendt. Så det er noget vi bruger en helt del krudt på. Sådan generelt så altså, siger man at øh, snitlesioner de er længere i den, de er dybe og stiklesioner de er dybere end de er lange. Det er ikke en egentlig definition, men det er bare den måde man har erfaring for at de, de ser ud på. Så altså, hvis øh, you <laughs> du lige kigger ned, så kan du se en mand, der bliver stukket på tre forskellige måder. Når man kigger på ham ved en operation eller ved en obduktion, så er det den her stikkanal, der er, og den egentlig se ud på samme måde. Og der kommer nemlig lidt omkring forløbet af stikkanaler, som kan være interessant at vide lidt omkring, når man står med en drabsag. Det kan være, der er oplysning om, at der er stukket på den ene eller den anden måde. Så kan det være vigtigt at kende den her stikkanal. Det vil altid sige, at man skal passe meget på med at overfortolke det her. Folk står sjældent lige ovenover, lige foran hinanden. Men der man blandt andet kan bruge det til noget med de her stikkanalers retninger. Det er, hvis, hvis øhm, vidner siger, at offeret løb, i, i løb ind i kniven, eller gerningsmanden siger, at offeret løb ind i kniven, så kan stikkanalens retning godt fortælle os lidt om, om det nu også er sandsynligt. Og det er i øvrigt ikke super sandsynligt, at man løber ind i kniven, og slet ikke, når der er flere knivstik. Nå, men den her artikel, det glemte jeg lige at sige, den er publiceret i det tidsskrift, der hedder Journal of Forensic Sciences. Jeg skal nok lige lægge et øh, link til den. Øh, den koster desværre penge at læse, øh, fordi det koster penge, øh, hvis den ikke skulle koste penge. Øh, ja, sådan er det. Øh, og den blev publiceret her i øh, efteråret øh, 2019. Så den er sådan rimelig ny, og man kan jo starte med lige at spørge, kan vide, hvilke våben folk er slået ihjel med, med skarp bold? Og jeg har jo faktisk nævnt, at det var noget med kniver, og jeg har også nævnt, at køkkenkniver er ret hyppige. Men her kan I så lige få en figur, der viser det. Øhm, ja, den er det lobby, om folk er slået ihjel udenfor eller indenfor. Og langt, langt de fleste kan I jo se, er slået ihjel indenfor, og langt, langt de fleste er slået ihjel med en køkkenkniv. Og hvis man lige lader blikket falde ned over figuren, så kan man se, at langt de fleste er slået ihjel med en kniv af en eller anden slags. Det er sådan, at øh, knap 98% af alle drab de blev begået med en kniv. Og af dem øh, af de drab, hvor man øh, kendte kendte kniven der var det 70,8% af de knive, det var køkkenknive. Og så kan man spørge sig hvorfor ved man ikke, hvad kniv, der er stukket med? Jamen den kniv, den kan være smidt væk, den kan være smidt i en sø, en gyldetank, et eller andet sted, hvor man ikke kan finde den. Det kan også være, at jeg ikke har haft adgang til oplysningerne omkring, hvad kniv, der har været brugt, at man egentlig godt har vidst det i sagen, men jeg ikke lige har haft det. Jeg vil faktisk tro, at de fleste, der har man nogenlunde idé om, hvad kniv det egentlig er, der er brugt. Og jeg tror godt, man kan regne med, at den fordeling, der er på på våbnerne hernede. Det de svarer også til den fordeling, der er ved der, hvor der står ukendt kniv, hvis det giver mening. Så, så det jeg prøver på at sige, det er, at jeg tror, mange af dem det er faktisk også har køkkenkniv. Og det er jo ikke så underligt, at der er brugt køkkenkniv. Det har vi alle sammen adgang til. Du kan lige nu sikkert uden at anstrenge dig få fat i en køkkenkniv i løbet af cirka 5 minutter. Så det er jo selvfølgelig bare derfor, at de er så almindelige. Hvis vi alle sammen gik med en springkniv, så vil vi nok se flere drab med springkniv. Den her figur, den viser, hvor de dræbte, som er døde ved Skarbold, hvor de har haft deres lesioner, det vil sige både stik- og øh, snit-lesioner. Og den viser ikke, hvor mange skader de har haft, men den viser sådan en fordeling. Det vil sige, hvis du kigger på venstre side af øh, for, øh, forreste brystkasse, øh, der står der 55,2 procent. Det betyder, at 55,2 procent af drabsoffrene har haft en eller flere lesioner på det her sted. De kan godt have haft mange, det kan være, det er en enkelt. Men det giver sådan et øh, indtryk af, hvorhen det egentlig er, folk er ramt. Og man kan se som generelt, at de er lidt oftere ramt på venstre side på forsiden, end de er på højre side. Og det kan du lige tænke over, hvordan det kunne hænge sammen mange vil umiddelbart sige, at det er jo fordi de står lige over for hinanden og den ene er den der stikker, er som oftest højrehåndet så derfor vil man simpelthen ramme venstre side af brystkassen og det er helt sikkert også en del af forklaringen nok specielt ved dem med få stik mens dem med flere stik, jamen der begynder tingene at flytte sig lidt rundt og der er flere forskellige ting man skal tage højde for, hvis du fx kigger ned på hænderne så ser de jo faktisk nogenlunde ens ud og det gør underarmene også, der er ikke forskel på de to sider, det er jeg vil lige sige, at her er hænder, og, eller arme og ben, der er, der, der er forside og bagside taget sammen i ét, simpelthen fordi de kan bevæge sig så meget, at det er ikke rigtig giver mening at snakke om forside og bagside, og det er også lidt svært at afgrænse, så der er også sådan ja, noget mere praktiske årsager til, at det er lavet på den her måde. Ja, og det ved man godt fra andre studier, at der oftest, oftest er skader mod brystkassen, og det ofte er venstre forste del af brystkassen. Og i næste film kan vi lige se lidt nærmere på, på noget, der er vigtigt lige at forholde sig til, når vi har med drab at gøre. Drabsoffer er selekteret materiale, og der er forskellige typer bias blandet ind i det. Så det er, ikke, det er ikke sådan et tilfældigt udsnit af befolkningen for det første. Det svarer lidt til at. Øh teste for klamydia øh, til en smoky-koncert, der får man også et andet resultat end hvis man øh, gør det til øh, visse andre ting, uden at komme nærmere ind på det. Øh, det var sådan, under 2. verdenskrig, der kom der nogle fly tilbage, som havde været inde og bombe ind over Europa, og så man prøvede at kigge på, hvordan kunne man pansre de her fly lidt bedre. Øh, og øh, der kigger man jo så på, hvor er de fly, der kommer tilbage, hvor er de egentlig ramt hen, Og ingen af dem var ramt i cockpittet, ingen af dem var ramt i motorerne, og heller ikke i haleroerne. Så man tænkte ved første øjekast, at så må vi da hellere lade være med og pansre der, og så kun pansre alle de andre steder, indtil der var en, der fik den idé, at det kunne være, at dem, der var rent i kokpillet, motoren eller halerådet, det faktisk var faktisk dem, der lå på markerne ud over Europa, altså som er blevet skudt ned. Og det, det bruger man til at illustrere det her, der hedder overlevelsesbias. Øh ja, her var de, de fly, der klarede sig tilbage. Det vil sige, de havde ikke skader der, hvor, hvor de så vil, som de ville komme til at styre ned af. Så når man kigger på drab, så er det så det modsatte af overlevelsesbias. Jeg ved ikke, om man skal kalde det dødsbias eller hvad. Men det betyder, når man skal kigge på den her, vi kiggede på lige før med, hvor er det folk er stukket hen, så er det klart, at hvis man er ramt i motoren, så at sige, som jo er i brystkassen, hvor vi har hjertet og lungerne og de store kar, som er meget vitale og som man ikke kan klare sig ret godt med skader på, så er det klart, at vi vil se nogle flere der øh, hos dem, der er døde, mens dem, der udelukkende er stukket i armene, de overlever jo. Øh, så dem ser vi ikke øh, så mange af. Så det er simpelthen en forklaring, og det skal man lige tage med ind, når man skal prøve at øh, forholde sig til alt det her. Og det gør også, at man det der med håndhed, som jeg snakkede om før, at det især højrehåndet, eller de fleste er højrehåndet, og så vil man komme til at stikke mod venstre side af øh, det kan man sgu ikke altid lige regne med. Øh, men det er klart, der er noget håndhed i det, og, og nok specielt ved dem, der er, er stukket en enkelt gang. Øh, ja, og det er sådan en ting, man hele tiden skal forholde sig til, når man kigger på det. Her. Men jeg da, hvis jeg skulle opfinde noget beskyttelsesudstyr mod, der kunne sikre en, når man blev stukket med kniv, så ville det jo nok være en god idé at beskytte brystkasten, og det ved man faktisk allerede godt. Er det så de dyre organer, der er ramt? Ja, det kan man se på den her figur. Jo mørkere nuancer der er, jo værre står det til og hvis man kigger rundt, det står på engelsk det her, men jeg tror faktisk, det giver nogenlunde mening man kan se at det hyppigste ramte, det er lungerne og det inkluderer også, når lungerne er klapper sammen der behøver altså ikke være skade direkte på lungerne det giver store problemer for lungerne hvis de er klappet sammen, også selvom der ikke er decideret skade på dem så lungerne er rigtig hyppige i hjertet er rigtig hyppige omkring halvdelen er ramt i hjertet, og det inkluderer hjertesækken med blødninger ud i den som er sådan en speciel ting, der kan være ekstra farligt, som egentlig er rimelig nemt at gøre noget ved, hvis hvis man ellers får stillet diagnosen, og jeg kommer frem hurtigt nok. Det er sådan, at nu skal jeg lige kigge på mit papir her, at 77,9% af drabsofferne de har skader på enten hjerter og/eller lunge lunger. Så det er jo meget, meget hyppigt at blive ramt der. Og det er jo simpelthen fordi, det er så kul enormt vigtigt, at man kan få noget ilt ind, ild ind i kroppen via lungerne, det kan blive pumpet rundt via blodet. Der er også en hel del, der er stukket i de store kar i brystkassen. Det er simpelthen også super farligt, fordi der kan man nemt få blødet. Og så får man, ja, så, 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 ender man jo med at dø af det. ja, ellers så det, prøv bare at kigge rundt. Der, hvor det kunne være interessant at se, det er, hvis man kunne prøve at sige noget om, jamen, hvor farligt er det, er det at blive stukket i leveren? Der var ikke ret mange, der var stukket kun i leveren. Det kan man ikke se her, men det kan jeg fortælle jer. Så det er nok mere, hvis man er stukket i nogle specielle kar i leveren, at man egentlig som oftest går hen og dør af det, ellers vil man nok overleve det. Hvis man kigger på brystkassen, den er godt lille derovre, der var der en hel del, der var ramt der. Det var sådan, at ofrene, omkring lidt over halvdelen af offrene. De har jo ramt et eller andet sted nogle knogler, og det er noget, der er rigtig vigtigt, når man skal bedømme en sag, fordi det kræver en masse kraft at stikke igennem knogler, så derfor er det vigtigt at vide, om der er stukket knogle eller ej. Og bedst som man nok sidder og overvejer, om det her det kunne blive mere nørdet, så lader jeg da godt lige vise den her figur. Den viser noget om stikretningerne, det vil sige, at det er kun på stiklæsioner, altså der, hvor der er stukket i dybden. Det er en figur, jeg har brugt ufattelig lang tid på at lave, fordi jeg har skulle sidde og finde hver enkelt lille stiklæsion, og så finde ud af, hvad retning den havde, og det har bare taget lang tid. Det her med stikretninger, det er super vigtigt, når man har med obduktioner i drabsager, og også selvmord eller ulykker at gøre, fordi det kan sige rigtig meget om, hvad der er, der er sket. Så for den enkelte sag er det super vigtigt, jeg er ikke helt overbevist om, at ved sådan en opgørelse her, at det er super vigtigt. Men fordi jeg har brugt lang tid på den, og den er flot, så må du da godt lige bruge lidt tid på at nyde den. Den her består af to søjler. En søjle, der hedder front, og en, der hedder back. Det er, om en stiklæsion er på forsiden af kroppen, eller på bagsiden af kroppen. Og så er der ellers delt op i tre blokke. Øverst de røde, som siger noget om, at går stikkanalen opad eller nedad. Så er der de blå i midten, det er om den går til højre eller venstre eller i ingen retning. Og så er den, den nederste gule, om den går bagud, fremad eller ikke i nogen retning i det plan. Det kan være en lille bitte smule og svært at forstå det her, hvis man ikke er vant til at have med det at gøre. Så du skal ikke, du skal ikke føle dig super dum, medmindre du er dum. Nej, det skal du heller ikke. Ja, og hvis man kigger øverst, der er den, der hedder superior og inferior. Det er, om de mest går opad, om de mest går nedad, eller de mest går ikke rigtig har nogen retning i, i det plan her. Og der kan man se, at de fleste har faktisk ikke rigtig nogen retning. Der er en lille overvægt af nogen, der går nedad, i forhold til nogen, der går opad. Og det kan man filosofere lidt over. Jeg tror, det har noget at gøre med, at der nogle gange bliver brugt overhåndshug, og så tror jeg også tit, at sidder ned i forhold til en gerningsmand, der står op, står oprejst, modsat den omvendte situation. Højre og venstre, der er ikke den store forskel. Forfra og bagfra, altså anterior og posterior. Hvis man kigger på forsiden af kroppen, så går langt de fleste bagud, og kigger man på bagsiden af kroppen, så går langt de fleste forud, og det giver jo nærmest sig selv. Hvis man stikker på forsiden af kroppen, og man stikker fremad, så rammer man jo ikke kroppen. Så ja, det er egentlig bare logik for perlehøns. Men nyd den der lige, jeg har i hvert fald brugt utrolig lang tid på den, og jeg kigger på den hver eneste morgen, når jeg står op. Det er sådan, at jeg har opgjort stiklæsioner som ja, nogle skader, der går i dybden, og så har jeg faktisk ikke talt med som stiklæsioner noget, der er på arme og ben. Det er simpelthen fordi, at arme og ben de kan bevæge sig, øh, så den bevægelse, der kan være, det kan egentlig øh, lige så godt være fra ofret øh, set i forhold til gerningsmanden. Og så er det også bare rigtig svært øh, at, at præcis angive retninger, øh, og, og sjældent er stiklationerne på arme og ben øh, ikke, ikke super vigtige for sagen. Så derfor er det kun for hoved, hals, bryst og øh, bu og tilhørende rygside, det er opgjort her. Men her kan du se, at... Øh, ja langt de fleste er stukket i brystkassen 77,5%, og efterfuldt af noget i, i, på halsen, og så ellers på buen og i hovedet. Hvis du kigger i midten, så kan du se, at 85% cirka er, er ramt på forsiden, og 32% er ramt på bagsiden. Man kan godt være ramt på både for- og bagsiden. Og så kan man se, at der er flere, der er ramt på venstre side med de her stik, 77,3%, og kun 52,4% på højre side. Og det er det, jeg var inde på før, det er jo det, der gør med, at vi vi kigger jo på dem, der svarer til flyene, der er styrtet ned, altså de døde, og så kan der sagtens også være noget omkring det der håndhed Og så helt over til højre, der er de enkelte procenter for stikkene, som minder meget, omkring, minder meget om det, man så ved... Du så lige før med alle skarpe lesioner, men her er det så kun taget dem med, hvor det er stik, altså hvor, der, hvor den er gået i dybden, med, med, må man antage spidsen forrest. Man kan nok også godt se, at der er færre på halsen, end der var på den anden. Ja, og ellers så vil jeg da godt lige undskylde farverne. Det er simpelthen nogle prædefinerede farver, der gør, at man nemt kan skille tingene fra hinanden. Det ligner noget, Grete Sønk havde på i Gætter Grimmasser, men det er lavet på den måde, sådan så farveblinden også kan aflæse de her. Det er jo egentlig rigtig vigtigt, når man skal formidle nogle tal. Der er en ret stor del af befolkningen, der faktisk er farveblind. Så værsgo til jer. Og så tillader jeg mig lige at springe en lille smule i det. Lige før, der talte jeg om dem, der var stukket, eller kigget på stiklæsionerne. Der er faktisk en gruppe, der er interessant at kigge på. Det er dem, der døde ved skarp vold, som kun havde en enkelt skarp lesion, altså et stik eller et snit. Langt de fleste havde kun, at der var det stik, de havde, men der er nogle der på halsen, hvor det er et enkelt snit. Øhm, og her kan du se fordelingen af dem, at du kan se at nuancerne er noget lysere, det er jo fordi vi har med eller nogle steder, fald, det er fordi vi har med øh, lavere procent at gøre øh, overordnet set, så var det sådan at 18,9 øh, 18,9% af de dræbte ved skarp vold de, øh, de havde kun en lesion så det er alligevel en, en rimelig stor del, lige knappen en femtedel af alle havde kun én lesion. Det er jo sådan nogle, man godt kunne forestille sig var nemme at redde. Og jeg synes, det man kan bruge det til med en, med en enkelt lesion, man kan også have valgt at have dem med, med to-tre lesioner, men det er nemmest at illustrere med en enkelt lesion. Det er, det, det, den siger måske lidt omkring det der, hvad betyder håndhed og hvad betyder det også, hvor det er, man har ramt henne, hvis man lige tænker det godt igennem. Du kan se, at en stor del var ramt i brystkassen, det er helt ud til venstre. Så hvis man kigger på der i midten, så kan man se, at langt, langt de fleste var stukket på forsiden af kroppen. Øhm, øh, og øhm Ja, det snyder lidt her, og det er fordi, der er enkelte, der er ramt steder, hvor man ikke kan sige på for, forsiden eller bagsiden, ellers så skulle de der front og back, de skulle faktisk give 100%. og så hvis du kigger over, så kan du se at langt overvejende, at de ramt på venstre side af kroppen. Det taler for mig. når man ser, at de ramt på forsiden af kroppen, så må man antage, at de har stået nok lige over for hinanden med det her enkelte stik. Og det taler, for, det taler for mig for, at håndhed betyder noget. Selvfølgelig betyder det også noget, at man nemmere rammer hjertet, men, men, men som jeg lige har tænkt det igennem, så synes jeg faktisk, at det er et argument for, at håndhed. Selvfølgelig betyder noget. Det her er en enorm tankevækkende figur, og jeg synes faktisk, det nok er den mest interessante figur, ud udover de flotte figurer, der var lige før, men det er faktisk den mest interessante figur i det her studie, synes jeg. Det minder lidt om noget, du sikkert har set før, hvor det er gjort op i mandlige ofre og kvindelige ofre, så er det delt op i tre blokke. Hvis du kan huske det med drabstyperne, så var det noget, der hedder natliv, fuldskab, det var typisk i lejligheder eller huse rundt omkring, hvor folk sad og drak af poser af øl, og så kom op og skændes, mænd kom op skinnes, og skændes, og og så over trivialiteter, så kom de op og slås, og så var der en, der endte med at blive stukket. Det er den ene gruppe af Fuldskab, som især har mandlige ofre, kan du se. Og så er der partnerdrab, og så er der andet. Og udover at den viser noget om, hvor mange der er i de forskellige kategorier, så viser den også, hvor mange stik der var så hvis man tager den nederste så står der 0 1, 2, 3, 4 og så 5 plus så her kan man se at der er en gruppe der kun har snitlæsioner, det er der hvor der står 0 der er ikke nogen stik, men der er så den stor gruppe af de her mænd der har et enkelt stik og ikke så mange der har rigtig mange stik. Hvis du kigger op i partnerdrab, der er der en tydelig kønsforskel de kvindelige ofre har meget ofte mere end et knivstik og ofte over 5, mens de mandlige øh, drabsoffre øh, de har øh, typisk kun et enkelt stik. Jeg kommer lidt ind på det i et af de senere slides, formentlig det næste. Det har jo lidt at gøre med motivet, at når mænd bliver slået ihjel i partnerdrab, så er det ofte i forbindelse med, at han har troet sin partner eller banket sin partner, så der er et eller andet element af selvforsvar i det. Og det, ved selvforsvar der er det ikke så tit, der bliver stukket mange gange. Ja, og at kvinder er stukket rigtig mange gange, det er jo fordi, der ofte er noget jalousi og separation og stærke følelser blandet ind i det. Og det her det er jo et kæmpe argument for, at partnerdrab er ikke det samme, om det er mandlige ofre eller kvindelige ofre. Der er stor kønsforskel, og det synes jeg godt, man kunne lige tænke lidt over. Som sagt, så er de kvindelige ofre i partnerdrab, de har mange flere stik end de mandlige ofre. Hvis man så lige går op til andet, der er så blandet resten af familiedrabene og alle de andre drab ind i det her. Ja, hvad er der at sige der? En del af af offrene i andet har også kun en enkelt knivstik. Det er mænd, der rammer, og det er noget, hvor det ikke er sådan oplagt, at det er natliv fuldskab, men måske noget andet tumult af en slags. Og så er der en stor gruppe, der har mere end fem stiklæsioner, og det kommer meget højt op i stiklæsioner. Jeg tror, den, der har flest skarpe lesioner, har, så vidt de husker, over 200, men jo langt de fleste har under 10, men der er stor spredning på. Dem med øh, mange øh, stiklæsioner i, øh, i, øh, i gruppen andet, det er dels noget inden for familien, øh, hvor det er typisk en, øh, en svært øh, psykisk øh, syg gerningsmand, der slår... Øh, typisk den ene eller begge forældre ihjel, men der kan også være andre, eller der er også andre i den her gruppe. Der er nogen, hvor det sådan ligesom går helt amok, når de stikker, de bliver ved med at stikke mange gange. Så det er sådan en blandet ting her. Der er også en del rivaldrab i dem med mange stik, altså hvor en gerningsmand slår sin mandlige rival ihjel, enten i forbindelse med, at ekspartneren bliver slået ihjel eller forsøgt slået ihjel, eller bare enkeltstående. Så er der en tilsvarende figur her, der går på motiverne. Den svarer til den figur, der også var i den generelle drabsundersøgelse. Det er jo det der med, at der kan være mere end et motiv til et drab, så hver enkelt sag kan godt være med flere gange her og som jeg også nævnte i den generelle undersøgelse så er, er det her studie jeg har lavet ikke super godt til det her med motiver simpelthen fordi jeg ikke har været dybt nok inde i sagerne, det kræver at jeg vil skulle læse meget mere i dybden omkring afhøringer og hvad der har været i retten, og det var ikke ligesom målet med det her, men, men det her det giver alligevel sådan en indikation af hvordan tingene forholder sig. Nederst er der en gruppe der hedder offerprovokeret, det er der hvor offeret, og det kan man se det kun er mænd det er hvor de har gjort et eller andet hvor de der har øh, øh, gjort at de er blevet stukket, og det er, hvor de har troet med vold eller udøvet vold, og så er der blevet stukket. Det er stadigvæk drab, selvom offeret har provokeret det. Så er der noget, der hedder trivialitet. Det er jo det, jeg nævnte omkring, når nogle halvvoksne mænd sidder og drikker øl, og så kommer op og skændes om en hund eller noget andet, en spildt øl, og så ryger der et stik afsted. Det kan man se, at de har faktisk meget få stik. Jeg glemte at sige noget ved offerprovokeret, der er faktisk også forholdsvis få stik, og det er jo det, jeg også nævnte omkring ved partnerdrabene. Trivialitet er der ofte få stik. Dem her med få stik, det er nogen, hvor der er noget potentiale for at kunne blive reddet. Så er der noget, hvor det er psykisk sygdom, der har været motivet, altså sådan en svær psykisk sygdom med psykose. Der er mange af dem, der er ofrene der, der har haft utrolig mange stik. Mere end de 5 plus, der står her. Og så er der lidt omkring jalousi, der kan man se, at de, hvad tænker, for de kvindelige ofre er der rigtig, rigtig mange stik. De kvindelige ofre ved partnerdrab. De mandlige ofre, der er her, det er rival drab, øh, hvor ja, en mand slår sin mandlige rival ihjel i forbindelse med sådan en trekantsdrama eller hvad man nu skal kalde det. Det her det bliver den sidste figur fra øh, den her det her studie 2 omkring drab ved skarp vold. Uh, ud til venstre der ser man hvordan det fordeler sig uh, med uh, lokaliteten af de her uh, lokalisationen af de her uh, skarpe uh, lesioner, stik og snit uh, hos mænd, og ud til højre er det for kvinder. Det er sådan generelt uh, som jeg også fremgik af de tidlige figurer, så er uh, kvinder, uh, de bliver slået ihjel inden for familien. Uh, ja, det ved jeg ved det om jeg ikke helt fik sagt, men det det tror jeg nu nok det fremgik lige før. Uh, og kvinder har fl lesioner ind mandlige ofre kvinder har i gennemsnit 17,9 skabrende lesioner og mænd har i gennemsnit 12,1 og inden for partnerdrab er der endnu større forskel fordi mændene oftest kun har få skader og det man ellers kan se her hvis man lige prøver at kigge på det så er fordelingen nogenlunde med de forskellige kropsregioner på nær hoved og ansigt kvinderne er simpelthen oftere ramt i hoved og ansigt end mændene og det har noget at gøre med, at når der er flere, eller en af grundene er, at når der er flere lesioner, jamen, så er der også større risiko for, at der er flere områder, der er ramt. Og så er det klart, at hvis man kun stikker en enkelt gang, og folk skal dø af det, så bliver det jo nødvendigvis i brystkassen. Det er lidt svært at gøre det i hovedet. Halsen, der kan man godt snitte sig med en enkelt lesion til, at folk dør af det. Men det er sådan set det, der forklarer forskellen her. Det må være bare i antallet af stik og snit, de har. Med hensyn til siderne og forside og bagside, der er ikke den store forskel, vil jeg sige. Men tydelig, tydelig kønsforskel, også på i hvilke regioner, der er ramt. Og det var så slut for studie 2, der handlede om øh, drab ved skarpvold i Danmark fra 1992 til 2016. Og det var jo som sagt led i den her raket med studie 1 med drab overordnet, og så studie 2 drab ved skarpvold, og så studie 3 drab øh, med stik, eller ved stik i forhold til, øh, eller set i forhold til, om der kom bedre øh, lægebehandling. Og jeg havde egentlig lovet, at jeg også ville fortælle om studie 3, men der er simpelthen øh, sket det, at øh, selvom øh, studie 3 er øh, accepteret, til publikation, så har de ikke lavet det på fint papir nu. Jeg har ellers læst det igennem og rettet til, øh, men de har ikke udgivet det nu, og, og derfor kan jeg heller ikke vise noget af det. Der er simpelthen regler der, der gør det, men det er meget spændende. Øh, det jeg kigger på der, det er, øh, jeg holder øh, øh, drabne med et enkelt stik op mod dem med flere stik, og så kan du overveje, om, hvordan du tænker, at den udvikling har været fra 1992 til 2016. Jeg synes egentlig, at det blev meget spændende, og det er et meget spændende resultat, der kom ud af det, men det må simpelthen blive en anden gang, fordi der er deadline for det her til forskningsdøgn, og jeg skal have noget vagt, så det skal passe, så jeg kan ikke sidde og lave det her, mens jeg har vagt. Det hvad i hvert ikke, når der sker noget. Så det må simpelthen bare vente. Så Ja, sidste video øh, i den her omgang omkring øh, Drab i Danmark 1992 2016. Det var det her PUD-projekt, jeg var i gang med, øh, og noget af det, jeg ville prøve at kigge på, det var at øges volden fra 1992 2016. Og fordi studie 3 ikke er øh, noget, jeg må offentliggøre nu, så kan jeg faktisk ikke fortælle jer, om øh, der er flere huller i om der er flere huller i folk i dag, der blev slået ihjel ind i 1992, som var den der udgangstanke, der var på det hele, eller øh, indgangstanke må det hellere være. Øh, Ja, så det må komme på et senere tidspunkt. Jeg skal nok prøve at, at skrive om det lige så snart, jeg har fået lov til at publicere det. Tak for nu.